Hej YouTube, så har jeg fået lidt mere fyrværkeri. Denne gang har jeg fået et julegave, og god jul til alle sammen. Men blandt andet har jeg fået 10 af de her Mir-missiler, eller Mirror Missiles. Meget internationalt, jeg ved det. Bum bum. 10 af dem. Vi kan lige se, hvis der er nogle freaks derude, lige vil se sådan forhold til en lighter, hvor stor den er. Ej, det er måske lidt dårligt, måske længere tilbage. Bum. Det ser super ud, og det er en Netto lighter, hvis I er endnu mere interesseret i det. Netto. Sådan kan vi. Meget billigt. Bum. Yes, så har jeg fået et bomberør her. Det er lidt svært nok at gøre det her på et skrivebord. 5 skuds bomberør. Ja, der fik jeg en raflegave. Det er jeg glad for. Blandt andet. Det har jeg fået. Og så har jeg fået bum, her står. Hvad fanden står der på den? Steppeørn. 1, 2, 3, 4, 5. Tælle kan jeg også. What the fuck? Yes, ikke så meget at sige. Jeg håber på, at de er flotte. De er i hvert fald ret store i forhold til de andre små raketter her. Men se de andre videoer og synes godt om. Skriv en kommentar. Vi ses.